En anden fin måde at style sådan noget lidt krøllet eller lidt bølget hår på er en helt almindelig hestehale til arbejdsbrug. Men jeg vil vise en lidt mere, hvad skal vi kalde det, en lidt sjovere måde at lave en hestehale på, end den helt almindelige. Og det man gør er simpelthen bare, at man mere eller mindre på midten af hovedet tager enten med en kam eller med fingrene og deler håret her. Sådan så man ligesom har to dele. Så sætter man det underste her op i en helt almindelig hestehale her om bag. Den må gerne være lidt høj. Og så tager man den her øverste del. Kan man simpelthen tage den op. Lige have det hele med. Så tager man den øverste del her. Og så kan man tupere lidt ind under. Samle det lidt op. Og så ligesom twiste det her bagpå. Sådan så man får puffet håret lidt op her oven på kronen. Og når man har den her, kan jeg vise her, twist bagpå, så gør man simpelthen bare den fast med hårnåle ved at stikke ind hele vejen langs med. Fire stykker kan jeg gøre det. Så får man sådan en lidt mere fancy, lidt sjovere hestehale. Man kan lige trække det lidt frem her. Og med det krøllede hår på nogen.